Du kan bruge udstyrsnettasker som allround-tasker til pladskrævende ting, der er svære at holde styr på under vand. Du kan bruge dem til f.eks. indsamling af affald i forbindelse med aware-projekter, eller til at transportere små løse genstande på et dyk. De er også nyttige til at bære våde ting efter dykning, f.eks. våddragter. Søg hjælp i dit lokale dykkercenter for at vælge det, der er bedst egnet til det, du har i tankerne. En vigtig pointe: hold altid et fyldt net i hånden under dykning, så du kan give slip på det, hvis det sidder fast eller tynger dig ned. Du kan bruge en skriveplade eller wetnote til kommunikation, notering af planlagte grænser, nedskrivning af dykkerinformation osv. Du kan vælge forskellige størrelser. Vælg en, du let kan putte i lommen. Wetnotes bruger vandfast papir og har mere plads til skrivning. De fleste har cirka denne størrelse, og den er bøjelig og vil let kunne passe i lommen på en dykkerdragt. Under dit natdyk på Advanced Open Water Diver-kurset behøver du selvfølgelig en dykkerlygte, men mange dykkere finder dem også anvendelige om dagen. Større lygter er kraftigere og har længere brændetid, selvom teknologiske fremskridt har gjort selv større lygter mere kompakte. Søg professionel assistance til at vælge mellem forskellige muligheder for størrelse, kraft og batteri. Når du har valgt en lygte, skal du have en klip eller krog til at fæstne den til din BCD. Derudover en håndledsrem, så du ikke taber den under brug. Du vil begynde din dykkerlok som en del af din træning. Mange dykkere kan lide den gennemprøvede PADI Divers Lock, men der er mange andre at vælge imellem med hensyn til størrelse, stil og udformning. Du kan også vælge en online, tablet eller PC e-lok. Mange dykkercomputere downloader til programmer som disse, hvilket gør logning bekvemt. Din dykkerlok dokumenterer din erfaring og kan bruges i din videre uddannelse. Desuden er det et godt sted at registrere oplysninger om en nødsituation, telefonnummer og e-mailadresser på dykkerbuddies, udstyrsserienumre osv. For hver dyk registrerer du dato, dykkested, dybde, varighed, buddies navn, navne og ofte dit mål med dykket, samt noter eller en beskrivelse, hvis der skete noget særligt. Din log giver dig mulighed for at dele oplysninger med andre på Scuba Earth og andre online sites. Programmer til planlægning af dyk hjælper med planlægning af luftforbrug og til at fastslå tidsgrænser. De mest populære versioner virker med smartphone eller tablet, ligesom de også fås som programmer til PC. Nogle versioner kan kommunikere med din dykkercomputer og omfatter også e-log-funktioner. Da en manglende O-ring eller beskadiget rem kan være skyld i, at du går glip af et dyk, har de fleste dykkere et reservedelssæt. Det er simpelthen en samling af udskiftelige dele og værktøj, samlet i en solid boks, du har i din udstyrstaske. Ved sammensætning af dit reservedelssæt bør du starte med disse grundlæggende ting, men vælg en boks, der er noget større end du har brug for. Efterhånden som du får erfaring, vil du udbygge sættet, så have noget plads i overskud. Men overfyld den ikke med ting, du faktisk ikke bruger. Du dykker afslappet, men som enhver anden sport kan dykning også være fysisk anstrengende. For eksempel når du tager udstyr på, svømmer i strøm, eller hvis du skal reagere på en nødsituation. Så hold dig i rimelig form med regelmæssig motion. Spis sundt, få tilstrækkelig hvile og hold vaccinationer opdateret. Det er også en god idé at få foretaget en fysisk undersøgelse regelmæssigt. Som ved enhver anden fysisk aktivitet kan dykning forårsage stress, hvilket stiller større krav til dit hjerte- og hjertekarsystem. Dette kan ske ved at løfte og bære på udstyr, på grund af varme ved at opholde sig i solen iført dykkerdragt osv. Disse faktorer kan forårsage hjerteanfald, hvis man er disponeret for det, ligesom det kan skabe problemer for andre hjertekartilstande. Hvis du har eller kan have øget risiko for hjertekarsygdomme, skal du sørge for at drøfte det med din læge. Indtag aldrig alkohol eller tobak før dykning. Hvis du drikker, vær mådeholden aften før dykning. Nogle lægemidler kan skabe problemer under dykning,
så vær forsigtig og kontakt din læge, hvis du er usikker på, om du kan bruge et bestemt lægemiddel. Du skal være i god fysisk form, når du dykker. Hvis du føler dig syg, skal du aflyse dykket. Dyk igen, når du har det godt, og som du allerede har lært, må du ikke bruge medicin til at fjerne symptomer og dykke, mens du er syg. Dykning skal være sjovt, og du nyder det ved at dykke, når du er sund og rask. Ligesom i enhver anden aktivitet, skal du holde dine dykkerfærdigheder og viden skarp ved at bruge dem, og ved at dykke regelmæssigt. Hvis du ikke kan komme i åbent vand, kan du øve dig i en pool med en body. At holde dig opdateret omfatter også samvær med andre dykkere og sociale netværk som Scuba Earth. Dette hjælper dig med at holde dig ajour på de nyeste tendenser og metoder. Hvis der går mere end 6 måneder uden dykning, bør du snakke med din PADI-instruktør om genopfriskning af dine kundskaber og færdigheder med Scuba Review-programmet. Fortsættelse af din dykkeruddannelse er en fantastisk måde at holde dig skarp, fordi du bruger eksisterende færdigheder og samtidig udvikler nye. Du kan gøre dette på PADI Advanced Open Diver kursus, Speciality dykkerkurser og andre programmer, som udvider din erfaring og dine kvalifikationer. De fleste fritidsdykkere anvender luft til vejrtrækning. Luft er faktisk en blanding af gasser. Rent faktisk består luft af 21% oxygen, altså ilt, og 79% nitrogen. Vi ser på 4 problemer, der relaterer sig til vejrtrækning med luft under vand: oxygenforgiftning, forurenet luft, dekompressionssyge og gasnarkose. Vi vil se på oxygenforgiftning, forurenet luft og dekompressionssyge i denne sektion, og gasnarkose senere i sektion 5. Selvom vi har brug for oxygen for at leve, bliver oxygen under tryk giftigt. Der er også særlige forhold omkring udstyr samt brand og eksplosionsfare. Ved brug af luft inden for dybdegrænserne for fritidsdykning udgør ingen af disse dog væsentlige problemer. Oxygenberiget luft, nitrox, er imidlertid luft, der er beriget med oxygen, så det har en lavere andel af nitrogen og en større andel af oxygen. Dette giver visse fordele i forhold til at bruge almindelig luft, men oxygenforgiftning og forhold omkring udstyr kan være problematiske med beriget luft, nitrox. Du kan lære at håndtere disse problemer på PADI Enriched Air Diver-kurset, men indtil du er certificeret som Enriched Air Diver, må du ikke bruge en dykkerflaske, der er mærket som en flaske til Enriched Air Nitrox. Forurenet luft er luft med urenheder i. Det er meget sjældent i dykning. Forurenet luft kan lugte eller smage dårligt, men ikke nødvendigvis. Tegn og symptomer på forurenet luft omfatter hovedpine, kvalme, svimmelhed, bevidstløshed og kirsebærrøde læber og neglebånd. Dyk aldrig med luft, der lugter eller smager dårligt, og afslut dykket straks, hvis du begynder at føle dig syg. En dykker, der kan have indåndet forurenet luft, skal indånde frisk luft og skal have ren oxygen, hvis det er tilgængeligt. Kontakt akut lægehjælp. Undgå forurenet luft ved kun at få din dykkerflaske fyldt af velrenommerede professionelle dykkercentre. Disse operatører bruger specielle kompressorer og filtre til indåndingsluft og kender værdien af regelmæssige kontroller og test af luftkvaliteten. Du har lært, at der er grænser for, hvor længe du kan være under vandet. Også andre grænser end hvor længe du har luft, eller hvor længe du kan holde varmen. En af disse skyldes nitrogen. Under et dyk forårsager det øgede tryk, at nitrogen optages fra luften og ind i din kropsvæv. Jo større tryk, det vil sige jo dybere du er, og jo længere tid du er nede, jo mere nitrogen optages der i din krop. Din krop bruger ikke nitrogenet, så når du stiger op og trykket falder, vil denne overskydende nitrogen frigives tilbage fra kroppens væv. Hvis mængden af overskydende nitrogen ikke er for stor, sker det uden problemer. Din dykkercomputer eller dine tabeller, f.eks. RDP'en eller ERDP-ML, hjælper dig med at holde styr på den overskydende nitrogen inden for acceptable grænser. Mere om dette om et øjeblik. Hvis du stiger for hurtigt op, og vævets frigivelse af den overskydende nitrogen dermed sker hurtigere, end din krop kan fjerne det, vil der dannes bobler i kroppens væv og forårsage dekompressionssyge, hvilket er en alvorlig medicinsk tilstand, også kaldet dykkersyge eller trykfaldssyge. Tegn og symptomer inkluderer lammelser, chok,
svaghed og længerevarende træthed, svimmelhed, følelsesløshed, prikken, åndedrætsbesvær, smerter i led og lemmer, bevidstløshed og død. Tegn og symptomer på dekompressionssyge kan være tydelige, men de kan også være subtile. For eksempel en mild til moderat smerte, svaghed eller langvarig træthed. De forekommer inden for 15 minutter til 12 timer efter et dyk, selvom længere intervaller kan forekomme. Symptomerne kan være midlertidige. Uanset hvad, skal alle tilfælde af mistanke om dekompressionssyge betragtes som alvorlige. Vi vil se nærmere på førstehjælp i sektion 5. Tid og dybde har den primære indflydelse på, hvordan din krop absorberer og frigiver nitrogen, men fysiologer mener, at også andre faktorer kan prædisponere folk til dekompressionssyge. Disse faktorer omfatter træthed, dehydrering, kraftig motion, kulde, dårlig fysisk form, sygdom og skader, alkoholforbrug og alder. I det næste underafsnit lærer du, hvordan du kan imødegå disse, hvis nogen af dem gælder for dig. For at minimere risikoen for dekompressionssyge er vi nødt til at holde niveauerne for overskydende nitrogen inden for acceptable grænser. Men der er ingen måder at måle den faktiske nitrogenmængde i vores kroppe, så vi bruger dykkercomputere og dykkertabeller. Dykkercomputere og dykkertabeller anvender en matematisk model til at estimere ændringer i kroppens nitrogen før, under og efter et dyk. Baseret på resultaterne af tusindvis af dyk, er dekompressionsmodellerne meget pålidelige for det store flertal af mennesker det meste af tiden. Men de måler ikke, hvad der faktisk foregår i din krop, og de ved ikke, om nogle prædisponerede faktorer gælder for dig. Fordi folk varierer i deres modtagelighed over for dekompressionssyge, kan ingen dykkercomputer eller dykkertabel garantere, at dekompressionssyge aldrig vil forekomme. Heller ikke, selvom du dykker inden for dens grænser. Som dykker må du acceptere en vis tilbageværende risiko for dekompressionssyge. For at reducere og håndtere den resterende risiko, er det vigtigste altid at dykke godt inden for dykkercomputerens tabellens grænser. Og være en SAFE-diver, Slowly Ascent from Every Dive, ikke hurtigere end 18 meter, 60 fod per minut, eller langsommere som angivet af din computer. Lav et sikkerhedsstop på 5 meter, 15 fod. Alle disse metoder hjælper til med at holde dig godt inden for modellens forudsigelser. Som fritidsdykker skal du altid lave ikke-dekompressionsdyk. Det betyder, at når som helst under et dyk, kan du stige direkte til overfladen, hvis du er tvunget til det. For at kunne gøre dette, skal du blive inden for din computers ikke-dekompressionsgrænser, som du kan se under planlægningen inden dykket. Jo dybere du dykker, jo hurtigere optager du nitrogen. Som du kan se, bliver ikke-dekompressionsgrænserne væsentligt kortere, som dybden stiger. Tiderne kan afvige en smule fra model til model, men disse er de typiske. Under dyk beregner computeren din ikke-dekompressionstid, baseret på den tid, du opholder dig på hver dybde. Din resterende tid vil være kortest på dykkets dybeste punkt. Men den øges i takt med, at du stiger, fordi hastigheden for optagelsen af nitrogen nedsættes. Dykning, så du får mere tid ved at stige til en lavere dybde, kaldes multilevel-dykning. Dette er en af de store fordele ved dykkercomputere. Tabeller baserer din tidsgrænse på dybeste dybde, selvom du ikke bliver på den dybde under hele dykket, hvilket kun sjældent er tilfældet. Bemærk, at undtagelsen fra dette er ERPDML, som gør det muligt at planlægge multilevel dyk. Lad os se på, hvordan dine grænser kan ændre sig i løbet af et typisk dyk. Disse dykkere vil dykke til 18 meter, 60 fod, udforske lidt, og derefter gradvist bevæge sig opad, så de holder sig godt inden for ikke-dekompressionsgrænserne og have 50 bar 500 psi i luftreserve, når de kommer til overfladen. Under planlægningen af dykket scroller de igennem deres ikke-dekompressionstider. Deres computer viser 140 minutter ikke-dekompressionstid på 12 meter 40 fod og 55 minutter på 18 meter 60 fod.
De beslutter, at de vil gå ned til 18 meter 60 fod, og derefter stige opad igen efter 30 minutter. Dykket går som planlagt. Efter en halv time på 18 meter 60 fod, viser deres computer, at der er 25 minutters ikke-dekompressionstid tilbage. De stiger sammen opad langs revet og flader ud på 12 meter 40 fod. Deres computer viser 83 minutter ikke-dekompressionstid. Dette er meget mere tid, end de havde på 18 meter 60 fod. Men deres kroppe har absorberet nitrogen, så det er mindre end de 140 minutter, de havde før dykket. Men mere ikke-dekompressionstid, end de har luft til. Så de afslutter dykket med luft nok til at stige op, lave et sikkerhedsstop og komme til overfladen med 50 bar 500 psi i reserve. Dykkercomputerens og tabellers opstigningshastigheder indgår i deres beregninger, så overhold disse hastigheder. Sikkerhedsstop er ikke påkrævet, inden du går til overfladen, afhængig af modellen, men du bør lave dem for at dykke ekstra konservativt og godt inden for grænserne. I nødstilfælde, som en tom for luft-situation, vil du udelade sikkerhedsstoppet, men ellers ikke. Hvis du ved et uheld overskrider en ikke-dekompressionsgrænse, skal du lave et dekompressionsstop. I dette tilfælde har du brug for stoppet for at frigive overskydende nitrogen, inden du går til overfladen. Uden stop vil du overskride grænserne og have en uacceptabel høj risiko for dekompressionssyge. Du vil lære mere om nøddekompressionsstop i sektion 5. Efter et dyk er dine ikke-dekompressionstider kortere end før dykket. Det er fordi din krop stadig har resterende nitrogen fra tidligere dyk. Vi kalder nitrogen fra tidligere dyk for resterende nitrogen eller restnitrogen. Og et dyk foretaget, mens du stadig har resterende nitrogen, kalder vi for et gentaget dyk. Når du laver et gentaget dyk, er dine ikke-dekompressionsgrænser kortere, fordi du allerede har nitrogen i din krop. Din computer tager højde for denne resterende nitrogen, samt hvor meget der optages i din krop på det gentagende dyk. Du er nødt til at vente flere timer uden dykning, som regel 12 eller mere, før kroppens nitrogenniveauer er vendt tilbage til normal. Efter dette er et nyt dyk ikke at betragte som et gentaget dyk. Selvom du stadig har nitrogen i kroppen efter et dyk, aftager nitrogenniveauet i løbet af overfladeinterval mellem dyk. Resultatet er, at jo længere overfladeinterval, jo mere ikke-dekompressionstid har du på et gentaget dyk. Computeren beregner dine teoretiske nitrogenniveauer kontinuerligt, så det er vigtigt, at du bruger den samme computer til alle dyk i løbet af dagen. Den husker din resterende nitrogen. Derfor må du ikke dele eller bytte computer med andre og heller ikke slukke for den. De fleste modeller vil ikke lade dig gøre det alligevel. Hvis du ikke dykker med den samme computer kontinuerligt, kan den ikke præcist beregne den teoretiske nitrogen. Dykker du uden at bruge den samme computer på alle dyk, øges din risiko for dekompressionssyge. Følg eventuelle yderligere anbefalinger fra producenten vedrørende brugen af en computer til gentagen dykning. Inden du tager din dykkercomputer i brug, skal du læse manualen grundigt. Dykkercomputere varierer i deres funktioner og layout, men som minimum kan praktisk taget alle vise dine ikke-kompressionsgrænser før et dyk. Når du er under vand, kan du aflæse din dybde, forløbet tid og din ikke-dekompressionstid. En indikator for opstigning guider din opstigningshastighed og oplyser om nøddekompressionsstop, hvis du ved et uheld overskrider en ikke-dekompressionsgrænse. Mellem dyk kan du aflæse din overfladeintervaltid og gennemse oplysninger fra tidligere dyk. Når du er klar til at planlægge dit dyk, aktiverer du den ved at trykke på en knap eller berøre kontakter som disse. Bliv enig med din body om en maksimal dybde og tid baseret på en gennemgang af ikke-dekompressionsgrænserne. Husk, at gentagne dyk har kortere ikke-dekompressionsgrænser, og at lavvandet dyk og multilevel dyk har længere. Planlæg en maksimal tid og din luftbeholdning. Du vil ofte have langt mere ikke-dekompressionstid, end din luft vil vare. Du vender dykket baseret på, hvilken grænse du eller din body når først. Tid, luftreserve eller resterende ikke-dekompressionstid. Du kan eventuelt notere disse på en skriveplade og benytte den som reference under dykket.
Der er 6 retningslinjer at følge under dykning med din computer. 1. Dyk efter planen. Gå ikke dybere og bliv ikke længere end planlagt, bare fordi din computer tillader det. 2. Bliv godt inden for computerens grænser. Lad aldrig din ikke-dekompressionstid komme tæt på 0. 3. Følg den mest konservative computer, din eller din buddies. 4. Hold øje med dit manometer og kontroller din luftforsyning. 5. Når det er muligt, skal du starte på det dybeste punkt og fortsætte lavvandet. Når du foretager mere end et dyk, så lav det dybeste dyk først. Dette giver mindst stoptid og betragtes som en konservativ dykkepraksis. 6. Stig langsomt op inden for computerens opstigningshastighed og lav et sikkerhedsstop. Fejl ved dykkercomputere er meget sjældne. De fleste computere kontrollerer sig selv og bekræfter, at der er tilstrækkelig strøm på batteriet, når de aktiveres. Hvis den fejler under et dyk, har du imidlertid 2 muligheder. Den første er at stige op, lave et sikkerhedsstop og afslutte dykket. Ved at dykke godt inden for grænserne, vil du være inden for acceptable teoretiske nitrogengrænser. Hvis du har 2 computere og har dykket med dem begge, er din anden mulighed at fortsætte dykket med den computer, der fungerer. Hvis din computer fejler mellem dyk, og du har dykket med 2, kan du fortsætte dine dyk med den, der virker. Hvis du har dykket med en computer, og den fejler, kan du måske fortsætte dykningen med dykketabeller, en dybdemåler og en tidstager ved at bruge dine oplysninger om dybde og tid. Ellers er du nødt til at vente 12 timer igen, før du dykker med en computer, der fungerer. Dykkere udgør ikke en væsentlig trussel mod den undersøiske verden, men det er vigtigt, at vi anvender miljøvenlige dykketeknikker. At en dykker forårsager skade er taktløst og ubetænksomt. Andre dykkere ønsker at se den samme naturlige skønhed og kulturarv, du ser. Det kan også tilføje ekstra problemer i de områder, hvor forurening allerede er en belastning for miljøet. Endnu vigtigere er det, at som dykker påtager du dig en rolle som undervandsverdens ambassadør, og hvordan du dykker vil være et eksempel for andre. Dykkere oplever den undersøiske verden på første hånd og er ofte første vidner til problemer. Hvordan du dykker er en del af din troværdighed, når du beskriver, hvad du ser, og lader din stemme høre ved initiativer, der skal informere offentligheden og beskytte den undersøiske verden. Du kan også tage direkte del, såsom ved at deltage i oprydninger, fjerne invasive arter eller indsamling af data til forskere. Hvis du vil vide mere om, hvordan du kan anvende din rolle som dykker til at bevare den undersøiske verden, så spørg i dit PADI Resort eller dykkercenter, eller besøg projectaware.org. En færdighed, du skal lære, er, hvordan du tager dit scuba-udstyr på i overfladen. Dette er en almindelig del af det at komme i vandet fra en mindre båd. Men du kan gøre det fra næsten enhver størrelse fartøj, fra kajer og i andre situationer. Med dit udstyr helt samlet, udfører I bodychecket, selvom I ikke har udstyret på. Sørg for, at det kan flyde. Du kan eventuelt få brug for at skulle sætte dine blylommer i, efter at du har fået den på. Hvis du ikke bruger en vægtintegreret BCD, skal du tage dine vægte på, efter at du har taget dit udstyr på. Du må ikke gå i vandet uden BCD'en, mens du har vægtsystemet på. Når du er klar, lægger du dit udstyr i vandet i en line, hvis du ikke selv går i med det samme, eller din body kan række det til dig, når du er kommet i. Kom i vandet ved hjælp af en egnet teknik, som f.eks. et kontrolleret siddende ihop. Ved dette ihop skal du sidde på denne måde og lægge begge hænder på dækket som her. Drej dine hænder og sænk dig selv i vandet som her. Løsn nu hoftespændet. Hold udstyret oprejst og glid ind i det. Det kan hjælpe kun at have lige præcis så meget luft i BCD'en, at den næsten ikke kan flyde.
En anden teknik er at sidde på dit udstyr, sådan her, stikke armene i, og derefter glide fremad, så det glider op på plads. Når det er på, skal du sikre samt justere stroppe og remme, og derefter sætte vægtsystemet på plads, hvis det var for tungt til at sætte på før. Når din body har fået sit udstyr på, kan I afslutte bodycheckets punkt OK, efter at I har sikret, at alle remme og stropper er spændt, og at du ikke ved et uheld har fanget eller klemt nogle slanger. Du kan også bruge det kontrollerede siddende ihop, iført scuba-udstyret. Fyld din BCD halvt og træk vejret fra din regulator, som du vil gøre ved et hvert andet ihop. Vær sikker på, at bunden af din dykkerflaske er fri af kanten, før du sænker dig ned i vandet. Du kan blive nødt til at hjælpe en body, der er træt, har fået krampe eller et andet problem, der gør svømning vanskelig. Først skal du sørge for, at I begge to har positiv opdrift. Brug træk i flaskeventilen på korte afstande som denne. Ved længere afstande tillader skub af den trætte dykker, at du kan se, hvor du skal hen. Placer dykkerens fødder på dine skuldre og dine hænder på hans knæ som dette. Og svøm i et langsomt, roligt tempo. Denne færdighed kombinerer din evne til neutral opdrift med nedstigning, svømning og opstigning, ligesom du vil gøre det i åbent vand. Du skal forestille dig, at bunden eller et udpeget område er sårbart, ligesom koral, og undgå kontakt med det. Når du er klar, skal du lave en 5-punktsnedstigning med din body ved hjælp af en line eller andre referencer, da der kun er en visuel reference. Kontroller din nedstigning ved at styre din opdrift, så du stopper og har neutral opdrift omkring 1-1,2 meter, 3-4 fod over bunden. Derefter skal du kontrollere din opdrift og svømme uden at røre bunden. Styr dine bevægelser, ikke bare din opdrift. Lær kun at komme i kontakt med noget, når det er din hensigt. Returner til referencelinen og lav en 5-punktsopstigning, mens du bruger den som visuel reference, igen uden at røre bunden. Hvis du har mistet din maske og ikke kan genfinde den, vil du være nødt til at afslutte dykket uden. I øvelsen Svømning uden maske øver du dette. Tag masken af og hold bodykontakt. Hold øjnene åbne, hvis du kan, men luk dem, hvis du bruger kontaktlinser. Svøm mindst 15 meter, 50 fod. Trykudlign dine ører og kontroller din opdrift med hjælp fra din body. Koncentrer dig om at trække vejret gennem munden. Hvis du får lidt vand i næsen, udånder du bare gennem den. Efter endt svømmetur tager du masken på og tømmer den for vand. I sektion 3 lærte du at trække vejret fra en regulator, der freeflower. For at simulere et freeflow skal du eller din instruktør holde purge-knappen inde. Husk at holde mundstykket mod dine læber som her. Du må ikke holde munden tæt om mundstykket, men du kan holde den ene side af bidestykket i munden, hvis det hjælper. Lad den overskydende luft slippe ud, samtidig med at du nipper eller drikker af luftstrømmen. Efter at have øvet, skal du tjekke dit manometer. Du vil nok blive overrasket over, hvor meget luft du brugte. Dette viser, at det er vigtigt at starte opstigningen omgående, når man skal trække vejret fra en regulator med freeflow. Hvis du er nødt til at frakoble din lavtryksinflator, kan du med munden puste din BCD op under vandet for at regulere din opdrift. Hold inflatoren, udblæsningsventilen, i venstre hånd som her. Tag en indånding fra din regulator og blæs så 1/3 til halvdelen af luften ind i din BCD som her, men gem tilstrækkeligt til at tømme din regulator. Vend tilbage til din regulator og gentag processen, hvis du har brug for mere opdrift. Glem ikke, blæs bobler, når regulatoren er ude af din mund. Efter etablering af neutral opdrift skal du hover i 60 sekunder ved hjælp af åndedrætskontrol og lave små justeringer efter behov. Med fridykning, holde vejret under vand uden skubber, kan du afsøge et område eller udforske lavt vand uden brug af luft fra dykkerflasken.
Du kan også fridykke, hvor scubadykning ikke er muligt. Korrekt vejrtrækning hjælper dig til at holde vejret længere. Slap af og træk vejret fra dit mellemgulv. Metoder med hyperventilation, altså at trække vejret dybt og eller hurtigt, før man holder vejret, var engang almindelige, men anbefales ikke længere, fordi hvis det ikke gøres korrekt, kan det medføre, at du mister bevidstheden under vandet, hvilket kan forårsage drukning. Afslappet vejrtrækning med mellemgulvet vil hjælpe dig til at holde vejret længere. Hvis du har brug for at vende tilbage til overfladen efter et dyk med tilbageholdt åndedræt, skal du trække vejret normalt med dit mellemgulv. En kraftig udånding efter at være kommet til overfladen fra et langt dyk med tilbageholdt åndedræt kan få dig til at besvime. Slap af i flere minutter, mens din krops ilt- og kuldioxidniveauer vender tilbage til normal. Hvis du føler dig svimmel eller uklar, eller føler prikken i dine hænder, arme eller fødder, skal du stoppe dykningen. Hvil, slap af og træk vejret på overfladen, indtil du er kommet der helt. Benyt neddykning fra overfladen med hovedet først, også kaldet andedyk, for at komme under vandet hurtigt. Svøm fremad med afslappet vejrtrækning fra dit mellemgulv. Hold så vejret og bøj fremover som her. Læg mærke til, hvordan du løfter dine ben lige så højt du kan. Benenes vægt vil effektivt skubbe dig ned. Svøm nedad og trykudlign, som du allerede har lært. Slap af og udforsk. Med lidt øvelse vil du blive overrasket over, hvor længe du kan blive nede med et åndedrag. Bemærk, at din body bliver oppe, mens du er nede. Skiftevis en oppe, en nede. På den måde, hvis nogen får brug for hjælp, kan bodyen komme ned og hjælpe med et frisk åndedrag. Når du føler trang til at trække vejret, se op, ræk op og drej, så du kan se, når du kommer op. På vej op gennem den sidste meter par fod vand, og når du er ud. Hold vejret, mens du ruller fremover til svømmeposition. Derved vil din snorkel være næsten tømt for vand. Hvis ikke, så brug blæsemetode, du har lært tidligere. Nogle dykkere foretrækker blæsemetoden i alle tilfælde. Nogle gange skal du tage dit udstyr af i vandet for at kunne komme op. Blæs luft i din BCD, fjern derefter dine vægte og ræk dem op. Skift til din snorkel, løsne seler og stropper og glid ud af din BCD. Det kan hjælpe kun at oppuste BCD'en tilstrækkeligt til, at den lige akkurat kan flyde. Hold alt dit øvrige udstyr på plads og aflever så din BCD eller bind den til en line. Hvis du skal op uden en stige, ligesom på den lille båd eller lav kaj, skub op med armene og spark for at hæve dig selv. Drej om i en siddende stilling som denne, eller læg dig på maven og rulle rundt som her. Når du er kommet op, skal du løfte dit udstyr ud af vandet.